Hej, mit navn det er Signe, og på Sabo og Habo hedder jeg Sin3256. Nu vil jeg vise jer, hvordan man bruger Zap ved lommen. Du trykker der, hvor det står under din lille liste. Så derefter, så skal du gå ind i, så kan du se her, så er der alt muligt. For eksempel alt det der, ikke? Godt. Det hvide, det er, det er afventer. Det kan du se under statusværdi. Afventer ved hvid, accepteret ved grøn, og rød, der er de afvist. Godt. Her under 0%, der kan man se, hvor langt, ligesom, hvor godt det, om det er gjort. 100% der er det hele, der er det ret over. For eksempel, det er et forhudfejl. Selve ideen, den står her, så kan man for eksempel skræmmefunktion, ikke? Der står, i anledning af Halloween, kunne man så ikke få en skræmmefunktion på Sabo. Så der står den er opslået af Glis hedder han. Ham der har opslået den her idé. Godt. Så kan du selv oprette dit eget opslag. Så trykker man på opret opslag. Og så skriver du kort sådan, så skriver vi lige for eksempel sjov musik. Og så skriver du for eksempel, jeg kunne godt tænke mig, nu laver jeg lidt eksempel, det siger jeg bare, jeg kunne godt tænke mig, at man kunne vælge musik at høre i tagwellen, eller kunne foreslå musik og sådan noget i tagwellen. Så trykker du opret mit oplæg hedder det. Undskyld. Og så trykker du der, så bliver det oprettet. Så kan Robin og alle dem, de kan, jeg tror faktisk kun det er Robin, der kan gøre det. De kan se det, eller nej. De kan sige nej, eller ja til det. Og så bliver det, så afventer det. Det er lidt forskelligt. Det kan være fra en time til et par dage. Så, og så kan du se det under mine opslag. Jeg oprettede det jo ikke, så det står der ikke. Okay? Det var vist alt. Jeg tror, jeg havde alt med. Her, der kan du forresten finde alt, for eksempel mine opslag, alle afviste, alle accepteret, alle afventer, find fejl, find forslag, skråstreg idéer, find alle. Og vælg en sektion. Ja, der er ikke så meget.